Han kører fra Lirgårdsparken og til Nørreport og tilbage. Jeg kan ikke komme på en post. Fuck, så er det lige. Ja, lille. Men er vi et år, og straks er der ude, der rykker ved ens ting. Jamen, jeg har ikke noget Word. Nå, så kan jeg skrive det. Word. Lasse, giv mig lige noget at skrive på her. Du bliver jo nødt til at have det. Du skal jo samle hele lorten, mand. Men jeg forstår ikke, men vi skal samle det morgen tidlig, ikke? Formoder jeg, Kasper, ikke? Jo. Godt. Okay. Vi samler det, ja. Det vi gør rent praktisk, det er bare, at alle skriver nu. Ja. Og så tager vi, og så tager man det ud, og så sætter vi det sammen og får det her. Men Lasse, hjælp mig lige med at finde ud af, hvor jeg har et, hvor jeg kan skrive i her. Hvorfor skal man bare skrive i Word? Hvor er det? Og den der, okay, den Word. Så det er... Nå, okay. Nå, det er IT. Sådan er det. Ja, ja. Men det er EDB. Ja. Hvad fanden er det? Jeg kunne godt tænke mig at se et manus lige ud. Og den er der. Men vi har faktisk nogen. Men det bygger op. Hvad skal jeg starte med? Skal jeg starte med... Er der en advarsel, eller er der en... Denne mand? Rent faktisk så ved jeg ikke, om vi skal viste du, eller om vi skal... Skal patkrydderiet laves? Hvad? Patkrydderiet. Hvis man sidder og ser en lidt kedelig udsendelse. Ja! Pigman. Ja, for helvede, den skal laves. Sangria, mener du, der er noget i den? Sangria-sketchen? Ja. Den. Hvorfor ringer du ikke til Lars? Hør om han har noget. Det kan jeg da godt. Lone Dybkjærs mobilnummer. Hej Lars Hjortøj. Det er Frank Varm. Hej Frank. Vi sidder lige her, tre raske gutter, og skal høre, hvad du har til os i den her omgang. Det er ikke meget. Altså, der er jo noget løst noget på vej på mailen. Ja. På vej. Det er det der handler om en mand, der næsten er 1000 kunder. Ja. Han mangler én ting. Mange ting mangler han? Præcis. Én ting. Han mangler hvad? 999, eller hvor mange kan han? Han mangler 996. Ja, det er godt. 64. Så tænkte jeg, at vi lige skulle lave en voxpop på noget med metroen. Ja, det er... Kanon! Den laver vi! Der skal bygges en helt ny togrække med højreb i. Ja. Og hvor, altså sådan en sideløbende, ikke? Hvor der er flere kilometer langbord. Kun med højre. Ja. Det lyder lidt som en personlig drøm, Lars har. Ja. Jeg tænker stadigvæk lige over noget. Men lad os snakke om det med teksterne til mandrillen, Lars. Hvor langt er I andre? Må jeg spørge om det? Vi er færdige. Jamen, vi er færdige. Ja. Okay. Men den der 1000 kunstner, den synes jeg lyder sjov. Den laver jeg bare, Lars. Det er godt. Så kan du bare... Jeg ligger lige til dig. Ja, men jeg er sgu meget glad for den allerede. Jeg kan mærke, den. Jeg kan give den liv. Det kan du da. Du mærker det godt, Lars. Hej. Jeg vil tak, hej. Hej Lars! Du kræfter med lort, der er ikke intet af det fungerer. Det er jo pis fra start til slut. Metroen. Det tror jeg også lige. Jeg skriver lige noget om metroen, der skal være 5 cm dybere. Det er en meget god idé. Det er en god. Ja, den laver jeg. Meget på brug, hvad man får. Det bliver sjovt at lave sådan en, altså en mandriludgave. Hvad er det ved? Ja, den var sjovt. Hvor meget vejer det? Det er for nogen, der vejer en centimeter. Den her, jeg har givet 12.000 kroner for. Men jeg tror, den er. Ja. Jeg har regnet med, at den vejede 5 kilo. Men du vurderer den til 5,5. Jeg hørte, at... Nu er det alligevel meget. Så tror jeg gerne, jeg fandt meget. Jeg har fundet den på loftet. Jeg ved ikke. Jeg tror, på månen, der kunne du få 500 gram for. En mand med altså verdens bedste smag i sløj, selvfølgelig. Bild for hvem, der skal have smaget. Det kan han fise. Nej, det er en tidsmænd. Det er det alligevel. Ja, der må sidde nogen der. Jo, der må sidde nogen med. Det tror jeg, det er ikke i det sidste år. Det er ikke smag. Ikke det her vakuumkammer. Nej. Det er is at smage på. Det er ligegyldigt, at smage ud. Der er mere fise, hva'? Det var lige så mange noget fise i dag. Når folk kommer. Det er sjovt at se det. Ja, altså, i tørklæde? Nå, det er selvfølgelig. Ej, for helvede. Er det ikke vildt?
Det laver vi sgu igen. Yeah. Det er ikke den rigtige stol. Hvor er min pude? Jeg kan ikke. Ja, den kan jeg ikke. Jeg simpelthen synes, det kom til at se fedt ud. Jeg stod og tænkte, hvor helvede er den sidste, det der hjemme? Så er vi været op og tælle, og der var kun stærk. Det ser bare mindre ud. Jamen, det ser meget bedre. Nej, det er det. Det kan jeg slet ikke huske. Det var en af de første skits, vi lavede, hvor det var tit, vi køkkenet. Skulle have været her hele tiden? Med bødfejl og meget bedre at sminke. Åh, det er svært at lave noget på det gulv her, for helvede. De er gode, de der. Og de er meget dumme. Ja, tænk mig en fyr, som slikker for meget i munden. Man er nødt til at kompensere for overbidet, jo. Og jeg har flere. Hvad kan du lide bare med dig? Det gør jeg ikke i dag. Jeg skal jo til fest på et tidspunkt. Hvad er det til Hawaii? Gæt på den allerede. A. I'm a Hawaii. That's why it's not undskyld, Taja. Altså, Taja Farn, er jeg den eneste, der står med sådan en... Hvordan var den... Nu er det lige... ...stemning? Hvordan var det nu lige... Hvordan gjorde vi nu lige? I to bare. I to bare. I to bare. Jeg bruger alt for lang tid. Hvad er det her? Hvad er det her? Hvad er det sådan en lækker morgen? På med den. Tag den på. Brug hårdnettet. Brug hårdt. For fanden, det her, det tager jeg. Fuck det. Det er mit. For helvede, Lasse. Fuck dig, der var jeg hurtig. Jeg fik en! Ja, tager... Er I klar, pigerdreng? Ja, dreng. Det er meget, meget. Nej, det er meget, det er meget. Der trumper du. Der trumper Lars også. Det er da godt, Lars. Ej, hvor er han. Nej, jeg synes, at det er en måde. Vi alle er gået lige i stående. Vi er lige for 10 minutter. Kom op. Kan det ikke være? Det er sådan, at man kan have det lige for at sige det. Det er sådan, at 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 ja, jeg er klar. Skal vi, er det sådan noget, give en ding på noget, du tilføjer eller andet? Du siger ikke noget overhovedet. Ingenting. 5, 4, 3, 2. Først kom den gamle DVD med Kasper og Mandrill-aftalen. Og nu er den altså den nye DVD med Kasper og Mandrill-aftalen. Køb den, fordi den er ny. Eller fordi du aldrig har set den før. For den er bare helt ny. Og den hedder... Fiso. Vi lader igen. Det var godt. Det er bare sjovt at prøve at levere den seriøst fra starten, synes jeg. Skal vi så lave... Skal vi gerne have en mere? Ja, jeg synes det er meget sjovt, at jeg prøver at holde den ren. At den bliver mere tør. Køb den, fordi den er ny. Eller fordi du aldrig har set den før. For den er bare helt ny. Og den hedder... Fiso. Det vil være meget sjovt med en mand, som tror, at alt bliver sjovt, du siger på pikken, indtil han til sidst opdager, at han hele tiden er lige på banen. Nu skal jeg nu. Der er noget om snakken, der er sjovt. Der er noget om snakken, der er sjovt på pikken. På banken. Det er det samme. Der er sjovt på pikken på banken. På pikken på banken. Det er det, jeg mener. Det er det, jeg egentlig mener. Der er noget om snakken. Jeg er stiv pik på banken. Der er noget om snakken på pikken på banken. Det er det, der er sjovt. Det er skide godt. Det er da sjovt. Ja, det er skide sjovt. Jeg skal lige bare med ting. Den reklame, det du har lavet, Lars. Skal vi køre med den?
Altså, har du lavet reklame til udsendelserne med... Jeg havde forsket om noget med en, der elsker skinneben, og så har jeg lavet en med sådan noget... Med... Hvad har du gjort med brødet? Hvad med en jazzpære? Jazzpære, det er god. Det er god. Hvorfor? Altså en elektrisk jazzpære? Nej, en akustisk. Er du typen, der elsker jazzpære? Du kan lide jazz, og du elsker frisk pære. Og du elsker el. På pikken. På pikken. Hvorfor så ikke købe en jazzpære? Det er da ikke noget, der hedder. Nej! Men, hvis du har pæren, så... Jo, den gør. Jo, den gør. Vi skal prøve nogle pære og noget jazzmusik. Det er det. Nogle pære... Jeg skal skrive den jazzreklame også. Ja. Kan du ikke lige skrive... Hvad, skal du skrive noget nu, Lasse? Jeg kan sagtens skrive... Skal du ikke skrive Iron Man-tingen? Iron Man? Jo. Den der... Hvor han byttede noget af det ud med... Ja, altså, det er altså midterdelen. Jeg skal ikke med. Men bliver den ikke en del af de aktuelle nyheder? Altså ligesom vi skider patienterne direkte i øjnene? Jo. Men det kan du godt. Prøv at gælde mere nu. Du var så bare... Nej, Camilla Martin, jeg er virkelig dårlig til den. Camilla Martin. Skal ikke lukke ned med den? Jo. Jeg ved, om det er Camilla Martin. Jo. Eller Goethe, eller en anden, er det sjovt? Goethe. En, der er død. En, som ingen Goethe. Har set nogensinde. Må jeg stemme? Goethe. Ses vi? Det tror jeg nok. Vi gør centeret! Den skal være med der. Godt! Først er der reklame, der hedder... Prøv lige at høre en gang. Vi laver lige en gennemgang, drenge. Hvor en af drengene sidder i en stol, og Lasse er speakeren. Så siger speakeren, du kan lide jazz? Ja, du elsker jazz. Ja, siger jeg jo. Du er glad for jazz. Hvad nu? Men du er også glad for pære, ja, afsløret. Så køb jazzpæren. Så siger vi en pære. Så siger speakeren, det kan også spille lidt noget høj jazz, når du bider i den. Det kan den jo ikke. Jo. Eller prøv vel. Men det er meget højt. Man bider pæren, der sker ikke noget. Man siger... Du ser den ikke virke. Jo, den gør. Den afspiller bare jazzmusik et andet sted. Og så klipper til en mand, der ligger og ved at dø af bidende høj jazzmusik ud på gangen. Der kommer der 1000 kroner til Lars. Så kommer der Lasse. 1000 kroner er også en bordskæt til. Yes, og Lasse, det er Stetson. Det er også bordskæt. En bordskæt. Meget lang bordskæt. Åh, sindssygt. Det klipper vi så, ned. Så, ja, så kommer, kommer vi... Tilbage til et lille klip, hvor man ser en dame, der er blevet overfaldet af et uhyre. Er det grønt? Nej, det er ude, det er lige væk. Også det er noget, vi skal lave under. Det er Iben, der skal overfaldes. Åh nej, er det rigtigt? En, der er klædt ud som noget uhyggeligt. Og okay. Så skruber du, hjælp! Hjælp, det kan man høre off her. Og så løber jeg ud til, det er jo sådan en opgave for... Peppermanden. Så løber jeg om, og så skal man se Iben blive overfaldet. Og så gør, man sådan, gør jeg sådan her, og så bliver jeg til et vildt stykke papir. Og så krøller overfaldsmanden papir. Okay. Ja. Det har jeg. Jeg vil bare sætte sådan to sådan nogle to her. I hver side. Må jeg lade sådan to grønne? Ja. Jeg skal lige min gummesko på. Er der et regulært jakkesæt med? Nej, men det er der deroppe. Lars for helvede, det kan jeg synes, vi skal kigge på manden, der spørger, før vi svarer. Om der er et jakkesæt. Er der nogen, Lasse, der? Nej, jeg skal bare se. Trine, jeg kunne godt tænke mig at være dame. Det... Være dame? Ja, jeg kunne godt tænke mig at bruge det her. Hvad op over? Jeg giver den mere effekt. Ja. Skal jeg finde en nederdel af det, du siger? Ja, ellers må jeg bare klamre mig med strømpebukser. Jamen, den har jeg. Det er her. Jeg har den på, søde skat. Kan du ikke se det? Jo. Er vi klar? Okay. Kom så. Line, du skal lige tjekke positionen den sidste gang. Du kan også få sådan en her. Den er også god. Det er sjovt. Kan du stå stille? Det er en isbjørn, der er overfaldet. Ja, nå, jeg holder bare. Åh, det er frækt. Det kommer forbi dig, Line. Jamen, du kan bare komme lige her. Ja. Det skal være nu, jeg fryser. Ja. Værsgo, Iben. Nu.
fint. Okay. Kasper, Kasper ud. Jeg er klar. Har han en mikrofon på, bare hvis jeg nu spørger om et eller andet? Hvorfor? Hvad bliver det nye, og hvor bevæger moden sig på vej hen? Det ved vores fashion guru Mebebe Flagstad alt om. Mebe. Ja, og du har taget Cliff. Cliff. Cliff med. Ja. Til at vise dig, til at vise, hvordan en forvandling fra en ganske almindelig mand til en trendy macho honk. Optagelse 5, 4, 3. Hvad bliver det nye trends? Hvad er moderne? Hvad er ind? Hvad er på vej ud? Det ved vores fashion guru, vores ekspert, nemlig Mebe Flagstad. Velkommen til. Ja. Hvad er det, vi skal i dag? Du har taget en ven med. Ja, jeg er med. Cliff. Clark. Clive. Og, og vi skal arbejde med ham, fordi han vil gerne være en anden. Han er en anden fyr. Jamen, hvad gør den der dragt? Den har jeg på. Okay. Åh nej, du hæder vel den der. Hvorfor har du så skrevet en sex, hvor du er inde i det? Jeg skulle have givet rollen til Lasse, han eksisterede på, at han ville lave. Så sagde jeg, det er... Du er jo ikke lige så inde i det. Jeg hader det. Men hvorfor gør vi det så? Klar. Skal der hjælp? Ja, jeg skal være. I høver den anden vej. Det er pludselig begyndt at have at baske og skrige. Det skal vi forberede på. Skide godt. Det er rigtigt. Hold kæft, hvor er det det hurtigste, jeg nogensinde har prøvet, det her. Der var skægget hænge. Kom lige ind og prøv at sidde, Lars. Ej, det er godt. Hvor er det så meget? Hans briller på lige? Det er ikke dårligt. Kan du godt? Ja, ja. Optagelse. 5, 4, 3, 2. Ja! Så er der gået 18 minutter, og nu skal vi se, hvordan vores stylist Mebe Flagstad har fået forvandlet vores forsøgsperson Cliff Kling over til et sex machine monster. Vi kigger på det en gang her. Hold da op. Ja. Må jeg også på vores egen lige at sige, woohoo, 18 minutter, hva? Du kan lide jazz. Ja. Og du elsker jazz. Ja, det siger jeg jo. Og du er glad for jazz. Men du er også glad for pærer. Så køb jazzpæren. Den kan også spille bidende høj jazzmusik, når du bider i den. Det kan den jo ikke. Jo, eller prøv vel. Men det er meget højt. Det er stadig ikke den. Jo, det kan. Den spiller bare jazzmusikken et andet sted. Køb jazzpærer. Det giver høj jazz. Er det helt nyt menneske? Du skal altid se sådan ud, Frank. Du ligner Jarl. Du ligner Jarl. Det er Jarl. Det er Jarl. Det du har lavet Jarl. Det er jo Jarl. Så kan du tale sådan her. Velkommen til. Velkommen til. Endnu en gang velkommen til. Det er jo jeg! Det er jeg. Du er jo... Endnu en velkommen til... Nej! Det er øjne, der gør det. Du har jeres øjne. Og så næsen op også. Det er jo... Ej, hvor det godt. Køb Kasper og mandrilaftalen på DVD. Kan du lave det der ironiske smil, han også har? Han laver sådan en ting med lige lige sådan... Ja, det er det! Og det er Jarl. Det er fandme. Jarl har ikke det hår, jo. Jarl har kortere hår. Det er for meget. Det er lige meget. Det er for meget, det der. Skal jeg tage på ryggen af? Nej, gå til sin frisør og sige, kan du lave det på mig? Skal jeg få lavet det grå håret? Skal jeg gerne lave det grå håret? I stedet for at tage det her hår. Sådan her. Åh, hvad fanden er det? Nu skal jeg lige passe på. Det ligner stadig, Jarl.
Okay. Og så alle tæppe og alt det der. Ej, det er et glad. Altså, de første to gange, du siger noget, siger jeg ikke noget. Tredje gang, der vil jeg så sige. Og så hør. På pikken. Det bliver mere spændende. Når vi så har gjort det, når vi så er færdige med Lars, så siger vi, så har de skrevet noget med radioen her, det gider vi ikke. Men først siger Bob. Vi skal gå videre med det, siger jeg. Så kan vi, lad os lige prøve at tage fra toppen, så underholdes videre. Ja. Jeg har et brev fra en pige, der skriver, det er utroligt kedeligt. Lad os prøve at se. Jeg skal se programmet igen lørdag. Hvad gør jeg? Hvad gør vi, Jarl? Lad os se det propagandende program. Ja. Vi ser programmet. Hvad er det for program? Det hedder krydsfiner. Med bræt. Med bræt. Krydsfiner med bræt. Krydsfiner og søm. Ja, og det ser vi nu. Lad os prøve at se det i gang. Godt. Vi er klar. Vi starter. Og I hører ikke jinglen. I får bare et værsgo, når jinglen har været der. Værsgo. Skal vi lige sætte håndværksprogram igen? Ja, lad os se. Ja. På pikken. Det er faktisk ikke meget værd uden os, det er helt sikkert. Vi vejleder egentlig lige at se, hvor kedeligt det kunne være uden på pikken igen. Men jeg synes, du har lagt op. Godt, det var det. Tak for i dag. Ses vi? Det tror jeg nok, vi gør centeret! På pikken.